Når du har slået mask op og skal til at begynde at strikke rundt, så er det rigtig, rigtig tit, at den der overgang mellem begyndelse og slutning, at den bliver grim, og der ligesom kommer sådan et lille hak, en forskydning. Og den forskydning, den snakkede jeg jo også om i forrige fredagsvideo her på kanalen. Det er nemlig det der med, når man strikker rundt i en spiral, eller rundt og rundt og rundt på rundpinden, så strikker man i en opadgående spiral. Og nu her i den her video her, der vil jeg lige vise, hvordan at det her hak her, når det er, at du slår masker op og skal til at strikke rundt, hvordan det bare lige bliver en lille smule pænere. Så kom med. Her har jeg lige strikket et par pinde på et striktøj, og der kan du se, hvordan det ser ud, hvis du ikke har gjort noget. Og her der har jeg bare strikket en rib. Og prøv at se, så har vi jo den her, der jo er en pind højere end alt det andet, og der kommer det her hak. Og samtidig med, så kommer der også det her lidt dumme mellemrum, der gør, at det ligner, at masken er lidt stor. I den her video her, der viser jeg lige, hvordan du undgår alt det her bøvl her. Små rundpinde frem i dag, så jeg kan være herinde foran. Og hvis du lige tænker, wow, hvor smart, dem har alle set før, så er det asymmetriske pinde fra Zenith, og jeg linker lige til dem her under videoen, og det er et reklamelink. Så der er jo tre måder, som der er sådan ret kendte for, hvordan man undgår det her hak. Og det er jo også det, der hedder the jog på engelsk, altså at man får det der hak. Altså en ekstra maske herover. Og så når du strikker den første maske, se nu bare lige her, strikker vi lige en her. Åh, tabte jeg den. Bare forestil dig, at jeg strikker en helt almindelig maske her. Og når jeg har gjort det, så skubber jeg lige det hele lidt op på pinden her. Og husk, første omgang er jo altid lidt wobbly. Og særligt, når det er på de her små pinde her, så tager jeg den bagerste maske her lige og trækker over. Sådan der. Så har jeg undgået hakket, så bliver hakket usynligt. Altså der kommer ikke noget hak, når jeg strikker. Så det var altså den første måde. Metode nummer to, det er simpelthen at strikke den første maske, hvor du tager enden for garnet med, når du strikker. Og det har så en yderligere fordel. Det er faktisk, at der ikke kommer det der mellemrum, der nogle gange kommer. Så ud over hak, så kan der også godt komme et mellemrum, når du strikker. Så snart du har strikket den første maske, så slipper du. Og så strammer du lige den lange ende, eller den korte ende, lidt til. Og så er du klar til at strikke. Det her med at strikke den første maske med begge tråde, den kan jeg godt anbefale at bruge i alle de metoder, jeg nævner i forhold til at starte med at strikke rundt. Så den kan du også sagtens bruge der, hvor du lige starter med at strikke en maske og trække løs over. Og så her i den næste, som jeg viser nu, der simpelthen handler om at bytte første og sidste maske ud med hinanden. Ja, den sidste metode her om at bytte første og sidste maske, der kan jeg godt lide lige at trække sidste maske lidt løs, fordi det jeg gør nu, det er, at jeg smider første maske, og jeg smider sidste maske. Og så skal jeg passe på, at jeg ikke kommer til at hive i noget af garnet her, for så må jeg jo komme til at hive masken. Så sætter jeg den første maske på herover, og den bagerste maske, den skal herover på den anden pind. Og når jeg har dem op på pinden, så kan jeg lige stramme lidt til. Swip, sådan der. Det er lige meget, hvad vej du snor dem. Og så er du klar til at strikke. Sådan undgår du også hakket. Det her, det var i gamle dage min favoritmetode, indtil jeg opdagede den med bare at strikke den første maske med begge tråde garn. Det med at strikke første maske med begge tråde garn, det er simpelthen blevet min favorit nu her. Nu strikker jeg lige lidt, så vil jeg vise, hvordan det ser ud. Hvad hedder det? Den med at strikke første maske med begge tråde garn, som der er min favorit. De andre to, de er også usynlige, bortset fra den her. Der kan man jo lige se, at man har krydset maskerne for neden. Men hellere det end et hak. Men hvorfor strikke den, når man nu kan gøre en, der er meget lettere og meget pænere?
Nu har jeg strikket næsten omgang. Jeg er nået her til min dobbeltmaske, altså masken, der er strikket med begge garner. Så det er jo nemt at se, at det er omgangsstart. Så jeg ville jo sætte en maskemarkør her, hvis jeg havde brug for den, og skulle strikke videre rundt det her. Jeg vil sætte min omgangsstart lige før dobbeltmasken. Så nu strikker jeg bare lige dobbeltmasken, og så allerede nu, så kan du faktisk se en kæmpe forskel. Sådan der. Jeg kan kun få det til at se ud, som om man ikke kan strikke på de her strikpinde. Det kan man godt. Det er bare meget nemmere at strikke på dem bag ved kameraet. Men jeg har faktisk lavet en hel video med, hvordan man strikker på de her strikkepinde her. Prøv at se her. Allerede nu, så kan man jo se, der er ikke noget gap her, og der er heller ikke noget hak. Men jeg har jo lovet dig et par omgange, sådan som du virkelig kan se det, så det får du lige. Sådan der, nu begynder jeg at nærme mig omgangsstart, og jeg har strikket et par omgange, og så vil jeg lige vise dig, hvordan det ser ud. Så strikker lige hen over starten her. Syp, syp, et par masker, sådan, så jeg kan hive lidt i det. Sådan. Godt. Så har jeg jo min omgangsstart, den har jeg her. Og prøv nu lige at se. Det er jo pænt, er det ikke? Man kan selvfølgelig se den lidt fortykkede maske her. Det er klart, for jeg har strikket med 2 tråd garn lige der. Det vil altid være synligt. Men der er ikke noget hak, og der er ikke noget, en overgang mellem de 2 masker, som du så, der var på denne her. Og på begge af de 2 prøver her, der er der jo ikke noget af det, der er super voldsomt, fordi de begge 2 er lavet i tynd garn. Men her der er det dog tydeligt at se, der er et hak. Og det er tydeligt at se, at der ligesom er sådan en lang tråd imellem første og sidste maske, som man skal have skjult i sin hæftning. Og så tænkte jeg jo, det kan jeg også lige vise, hvordan jeg gør, nu vi er her. Jeg troede en nål, og nålen den er lidt for tyk til det, jeg strikker med, det beklager jeg. Men det er lige den, jeg lige har liggende. Sådan der. Her der har jeg mit hak. Det jeg gør, det er, at jeg syr et maskestæng herover under masken her ved siden af. Så stikker jeg ind her under begge af maskens ben herover i retmaskerne. Og så myrer jeg min lidt tykke pind igennem. Det kan den jo heldigvis godt, fordi den passer til pind 3 mm. Og så strammer jeg lige lidt til. Sådan der. Og så er det jo med et maskestæng, det skal man have gemt væk, så derfor så er jeg nødt til at gå ned her midt i masken under. Så altså ikke i samme maske, som jeg har syet under benene, men her i masken under, der syr jeg igennem. Sådan der. Og så er hakket væk, og den lange maske er også forsvundet, fordi den kommer ligesom til at blive gemt omme på vrangsiden. Så du kan se, det var faktisk en fjerde metode til at undgå hak på. Så hvis du allerede har hakket, så kan den altså også færdigmonteres eller færdiggøres i hæftningen. Og det er super, super let. Altså alt kan gemmes med en god hæftning og en tråd. De her nåle her, de er ligesom pindene før. Også fra Zenith. Og dem linker jeg også til hernede. De er i 3 størrelser, og det her det er den tyndeste. Og jeg synes, den går sådan lige til det knappeste, til pind 3,5, men hvis man strikker over pind 3,5, altså på pind 4 og op efter, så synes jeg, at den er fin, og den fås i 3 størrelser, og de 2 andre størrelser er tykkere end den her. De her pinde her, jeg har strikket på, og når jeg giver de her informationer, så er det både fordi, at der er reklamelink, men for eksempel de her, det er ikke et reklamelink. Det her, det er Neko Official hedder de, og det er pinde, de hedder Neko Flex. Og de er ret lækre, synes jeg. De har sådan en lille wire herinde, der har forskellige farver, alt efter tykkelsen. Og så strikker man rundt på 3 pinder. Jeg har faktisk lavet en video, der handler om de her Neko-pinde her. Så ja, når jeg strikker rundt i det små, og det ikke lige er på strømpepinde, det kan ikke rigtig være her foran så godt. Og Magic Loop, synes jeg nogle gange, kan være lidt træls. Så foretrækker jeg faktisk at strikke på de her Neko-pinde, eller de her små asymmetriske. Begge dele har krævet noget tilvænning, det skal jeg skynde mig at sige.